Jeg er Jimmy Stuberup, og i dag vil jeg fortælle om ægte Himalaya-salt og de sundhedsmæssige fordele. Ægte Himalaya-salt har været omtalt for sine potentielle sundhedsmæssige fordele. Her er nogle af de aspekter, der ofte nævnes. Rig på mineraler. Himalaya salt indeholder naturligt forekommende mineraler herunder jern, calcium, magnesium og kalium. Disse mineraler er vigtige for kroppens funktioner, såsom muskelkontraktion, blodcirkulation og nervimpulser, mindre forarbejning. Ægte himalaya -salt er mindre forarbejdet end almindeligt bordsalt. Det indeholder ikke tilsætningsstoffer eller kemikalier, hvilket gør det til et mere naturligt valg. Lyserød farve. Den karakteristiske lyserøde farve skyldes jernmineraler i saltet. Denne farve gør det populært som dekoration og til madlavning. Leverer natriumindhold. Himalaya-salt indeholder mindre natrium end almindeligt bordsalt. Dette kan være relevant for personer, der ønsker at reducere deres natriumindtag. Energi og balance. Himalaya-salt har en positiv indvirkning på kroppens energi og balance. Ægte Himalaya-salt indeholder en række naturligt forekommende mineraler, der bidrager til dets unikke sammensætning. Ers, natriumklorid NACL, hovedkomponenten i både Himalaya-salt og almindeligt borsalt. 2. Jern, fe. Dette mineral er vigtigt for ildtransport i blodet og spiller en rolle i kroppens stofskifte. 3. Calcium, K. Ka. Calcium er afgørende for knoglestyrke, muskelfunktion og nervesystemets sundhed. 4. Magnesium, MG. Magnesium er involveret i mere end 300 biokemiske reaktioner i kroppen og påvirker alt fra muskelkontraktion til energiproduktion. 5. Kalium K. Kalium er nødvendigt for at opretholde elektrolytbalancen, regulere blodtrykket og understøtte nerve- og muskelfunktion. 6. Selen C. Selvom det findes i mindre mængder, er selen et vigtigt sporstof med antioxidante egenskaber. 7. Zink, sætten, zink spiller en rolle i immunsystemets funktion, sårheling og DNA-syntese. 8. Mangan, Mn spiller en rolle i knoglesundhed og antioxidativ beskyttelse. 9. Kopper, 2. Nødvendigt for jernmetabolisme og dannelse af røde blodlegemer. 10. Fluor, F. Styrker tænder og knogler. Sandheden om de 80 mineraler, der er i ægte Himalaya-salt. Lige meget hvor man søger, kan der ikke findes info om mere end 10 mineraler ud af de 80 mineraler, der findes i ægte Himalayasalt. Grunden til, at de andre 70 mineraler ikke bliver oplyst nogen steder, er, at det vil afsløre, at mange af de mineraler, de såkaldte forskere og videnskabsmænd har påstået, er sundhedsskadelige rent faktisk er en stor beskidt løgn, præcis ligesom alt andet, der gennem tiden har væltet ud af dæmonkrat rødenskabet. Ægte Himalaya saltkrystaller, stensalt har været brugt i tusinder af år for dets medicinske egenskaber, især for åndedrætssystemet. Folk har løbet til salthuler for at lindre lidelser og forbedre deres fysiske og mentale sundhed. Luften inde i en salthule er fuld af små stensaltpartikler, der udover natriumklorid, borsalt, indeholder flere andre mineraler, der er gode for kroppen, såsom magnesium, jern, kalcium, fosfor og mangan. Det ægte himalaya -salt fra Punjab-regionen er dog en af de ældste typer stensalt og kan kendes på den dybere orange-lyserøde farve. Dette salt har en særlig plads i helsekost da det er den bedste salt fra et sundhedsmæssigt synspunkt. Ægte himalaya er mellem 500 og 600 millioner år gammelt. Ifølge historie var det Alexander den Store og hans hær, der opdagede de store saltforekomster i Punjab-regionen, da de så, at hestene slikkede lyserøde krystalblokke nær de nuværende saltminer i området. Der er blevet udvundet salt i området lige siden.